Gisela og Eugene, de tog førstepladsen skarpt efter. Vi mangler stadig det vigtigste, nemlig jeres sms-stemmer, som kan vende op og ned på alt. Og I kan stadig nå at få indflydelse på det resultat. Du kan nemlig nå at stemme på dine favoritter. Afstemningen slutter umiddelbart efter dette skønne og vigtige resumé. Skal Jasmin og Michael have din stemme, så send JAM til 1234. Jeg skal sige farvel til verden. Men først skal man da lige snuppe ud mod et område. Tak for en dejlig aften, så far. Lene, kan du sådan godt mærke, at konkurrencen for alvor er i gang? Ja, og jeg synes, det har været en helt fantastisk aften indtil nu. Men for at sige det sådan på godt jysk, så synes jeg, nu bliver det lidt træls. Ved du, jeg er helt enig. Det bliver lidt træls. Ja, det synes jeg, det gør. Jeg synes, at parrene allerede i sidste uge var vi rigtig enige om alle sammen, at niveauet var meget højt i år, og at der var mange, der var pænt lige. Denne uge ligger de Videre til næste uge, og hvilke to par vi skal se i en omdans. Og jeg er sikker på, at nerverne de sidder helt uden for den situation. At vi nu ved, hvilke to par, der skal dyste i sæsonens første omdans. Vi nævner nu i tilfældig rækkefølge de par, der er direkte videre til næste uge. Videre er Jesper og Asta. Det var hende der